POTS eller postural ortostatisk takykardi syndrom er en fejl i det autonome nervesystem. Vores nervesystem styrer mange vigtige funktioner, som vi ikke behøver at tænke over, for eksempel hjerterytme, blodtryk, vejrtrækning og fordøjelse. Men for personer med POTS fungerer dette system ikke som det skal, og det kan give mange forskellige symptomer samtidig. Når en rask person rejser sig op, trækker blodkarrene sig sammen, og hjerterytmen øges lidt. Det sikrer, at blodet når hjertet og hjernen. Ved POTS virker denne automatiske justering ikke korrekt. Hjertet slår for hurtigt, og blodtilførselen til hjernen ændres. Det kan føre til mange svære symptomer som hjertebanken, svimmelhed eller følelsen af at besvime, besvimelse, brystsmerter, åndenød, rysten, øget svedproduktion, problemer med mave og blære, synsforstyrrelser, træthed og svaghed, hjernetåge og hovedpine, dårlig søvn. Ikke alle med POTS får alle disse symptomer. Symptomerne kan være milde eller meget svære, og de varierer fra person til person. Symptomerne er ofte værst om morgenen og kan variere meget fra dag til dag. Det gør livet uforudsigeligt og svært at planlægge. Nogle kan klare deres symptomer godt, mens andre kan blive afhængige af hjælpemidler som kørestol eller blive sengeliggende. Mange med POTS har også andre sygdomme som hypermobilitet, Ehlers-Danlos syndrom, allergier, covid-senfølger eller ME, som kan forværre symptomerne. Det kan tage mange år at få en POTS-diagnose, da der er få specialister inden for sygdommen, og viden om den er begrænset. POTS er ikke en psykisk lidelse, men det er normalt at føle angst, når man har en kronisk sygdom, og støtte til det kan forbedre livskvaliteten. POTS rammer oftest yngre kvinder, men kan påvirke alle mænd og kvinder i alle aldre. Behandling kan omfatte meget væske og salt i kosten, små måltider med få raffinerede kulhydrater, kompressionsstrømper, undgå lange perioder med stående eller siddende stilling, skånsom motion. Medicinsk behandling findes også, men det kræver specialister, der har kendskab og erfaring med sygdommen og kan lave opfølging på behandlingen. Hos Nordjysk Speciallægeklinik har vi den erfaring, der skal til for at støtte og behandle patienter med POTS. Læs mere på nordjyskklinik.dk POTS.